Hej med jer derude. Det er blevet pokaltid, og onsdag aften tager Fredericia hjemme mod AaB. Årets kamp for begge hold. Jeg kan sige, AaB de fik lige slæbt sig med i den her, det her slutspil i Superligaen, men de er ikke det store at spille for. Der er jo et kampe tilbage, og de bliver nummer 5 eller 6. Så der er fuld fokus på pokalen, og en lidt fesen sæson kan alligevel blive ændret til væsentligt bedre, hvis de kan gå i semien og eventuelt videre i finalen ind i parken. Jeg så dem heroppe i Nordsjælland her i fredags, hvor de egentlig spillede en ganske udmærket kamp. De skaber i hvert fald chancer til at kunne med lidt held have fået noget med hjem derfra. Men de mangler altså lidt skarphed op foran, så det har været lidt kendetegnende for dem hele sæsonen igennem. Fredericia, de spiller her, eller de spillede her søndag eftermiddag mod Skive. Hævn sent sejr hjem i slutningen af kampen, og de har haft lidt svært ved at vinde her de sidste 4-5 kampe. De fik en rigtig fantastisk start på sæsonen ved at slå Esbjerg på udebanen. Så har de altså spillet, ja, om I ser her, 4 kampe i streg, hvor de ikke har vundet. 3 uafgjorte og 1 nederlag. Og så vinder de så her senest også Skive. Men altså, der skal altså være væsentlig forskel på et Superliga-hold og et midterhold for første division, så jeg går AaB-vejen. AaB de får også Okora tilbage i forsvaret i forhold til sidste kamp, og har også Patrick Christensen til rådighed. Så spillet herfra er AaB til odds 91 for et lille spil. Kan jeg have det godt derude? Hej hej.